bloghistorie omhandler besøget af den amerikanske præsident Barack Obama, der kommer i forbindelse med IOC-kongressen i København den 2. oktober. Vi stiller nu om til Dorte Terkelsen, der står med mesterkokken Rudolf von Schnitzel, der har fået tildelt opgaven at kokkerere for præsidenten. Ja, jeg står her på Brændum Dams havnekaj med kaptajn Rudolf von Schnitzel. Og Rudolf, hvorfor er du blevet kvalificeret til at skulle lave mad for præsidenten den 2. oktober? Det er fordi, at jeg vandt en sms-konkurrence, hvor der var 4 billetter til Bonbonland på højkant, og så retten til at lave præsidentens mad. Og hvad har du så tænkt dig at servere for præsidenten? Det er sådan lidt en kulinarisk rejse, vi skal ud på. Vi skal have varme hveder med roast beef og en rigtig, rigtig dejlig rævesauce. Og så en kælderkold pivot til lige at tage det værste. Hvad får du til at servere sådan en ret for præsidenten? Jamen, jeg fandt jo ud af på Google, at ham der præsidenten, han er glad for nye smagsoplevelser. Så det var primært det, jeg tænkte på. Og så er de varme hveder, de er på udsalg i næste uge. Og så ræven kørte jeg sådan set ned selv til jul sidste år. Ja. Jamen tak for din tid, og tilbage til dig, Mads. Ja, vi har netop fået en sms om, at prins Henrik under en skudøvelse på Amalienborg er blevet skudt af utallige skud. Han svæver i øjeblikket mellem liv og død. Forsvaret har udtalt i en pressemeddelelse, at vi giver en fejlbejer. Vi har nu ikke andet end at sige tak for i går, og nu til sporten.